Hvem er det nu, jeg filmer til? Nå, dag YouTube. Nu kommer der lige en bed intro. Dags. Ved ikke helt, hvad jeg skal snakke om. Fordi jeg får en ny computer. I kan lige se den. Det er pisse smart. Nu kan jeg se, hvad den hedder. Der. Easy Notice. Ja. Og jeg har Mongol på besøg. Nej, jeg vil ikke knække det, skam. Nå, Mongolen her vil ikke være med på videoen. Jonas, dit ulækre svin. Så når de vil have børn, så gør de jo ikke sådan der. Så gør de jo sådan der. Fuck nu af med dig, Jonas. Først at de går sådan der, så er det sådan. Nå, det ved Jonas alt om. Hvad kan du sige? Det er min. Der var sådan noget i den. Der var en kvart-flæsk. Der var altså kvart i det. Det var ikke vildt. Hvad er det, der var ud? Hold nu kæft. Det er rigtigt. Husk mig. Hey! Fuck, jeg er så dum. Nå, farvel. Farvel, YouTube!